Jo, altså velkommen til en til video på min kanal. I dag spiller vi Gorilla Garden. Der kommer en ny update i dag. Der har lige været... Hold det op. Der har lige været shot og disco og alt det der, you know. Sorry, jeg har ikke filmet det, men jeg gad virkelig ikke. Dårlig undskyldning har jeg ikke siddet. Men updaten er om 1 minut. Så. Lige om lidt. It's going to be crazy, man. Ja, det gør det. What the fuck? Okay. Jeg har ikke tænkt over det der fucking... Nej. Kæmpe peach træ. Nej, der var nye seeds. Hvad var der? Det der gode seeds. Der kommer nye seeds om 25 sekunder. Og der kommer også updaten om 25 sekunder. 20 sekunder. Men lige Olli. Men lige med dræb Olli. Der er nye seeds nu. Cosmetic shop new will release soon. Der kommer en tredje shop der nu. Der kommer en ny update nu. Wow. Cosmetic. Blood Moon. Dips. Ja. Dips. Jeg går ud af kampen. Ja. Hvorfor er det blot nu? Hvorfor kan det ikke være noget andet? Hvad en blue whale? Hvad? Jeg kan noget kigge der. Men hvordan er du allerede kommet derned? Jeg gik. Hvad gør det? Jeg køber den, fordi jeg har ikke nok penge, mand. Omvendt nettopose. Og jeg har nok penge, tror jeg. Hvad du vil købe? Og hvad vil du købe? købe? Den der blue stack whale. Hvad det er? Det er en grøn, det er det der. Det er en grøn. Hvad kan man bruge det til? Den køber jeg. Jeg ved det ikke. Køber du den? Ja, jeg har lige købt den. Det gør jeg. Og jeg har nok penge. Jeg har mange penge. Hvad skal man med den? Ja. Bro, hvad skal man hvor er med den? den? Ja, hvor er den? Prøv at placere den ude i din garden. Men hvor er den? Hvor Nå, er den der. i dit inventory? All cosmetics. Hvor er den henne, Olli? At du ikke gør det op ved backpacken, så er der sådan nogle hamre og sådan nogle ting. Ja, der. Hey. Expand? Guys, man kan expand sin garden for 250 mil. Og køb det. Nej, Pelle, køb det. Hvor? Nu har jeg ikke købt. Herovre. Nej, Hvor? Hvorfor har I ikke det? Så jeg har sådan en... Prøv at kigge på mit herude i siden, der står sådan... Expand. Bro, kom herhen, bro. Bro, kom herhen. Kom ind til mig. Her. Slap af, bro. Nå, der er kun nogen, der kan se det. Det er kun til at købe det, Pelle. Nej. Jo, du gør din garden større. Må I gerne så også det hjemme hos dig, eller henne hos mig? Ja, prøv at se. Okay, aggressiv type. Jeg kan se det. Hey, jeg bliver nødt til at sælge noget. Jeg bliver nødt til at sælge noget. Bro, det er det. Ja. Det er i den der. Nå. Jeg sælger bare alt, hvad jeg kan. Okay. Jeg tager alle mine mushrooms. Bro, nu gør jeg. Jeg har taget alle mine mushrooms. Ja, bro, nu gør jeg lige sådan der. Jeg går også til jer. Undtagen de ting der disco. Bro, alle mine mangoer er næsten bare chokt. Bro, alle mine mangoer er bare chokt. Jeg har dragon fruit, der så. Jeg overvejer lidt at sælge der disco shop cactus. Ej, gør det er rare.
Nej, jeg overvejer at sælge mit pizza. Men bro, jeg har så lidt penge nu. Jeg fik lige 100 mil. Yikes. Yikes. What the skibbity hikes? Jeg har mit Lucky Harvest bamboo seed. Nej, jeg prøver bare at komme op. Og nu prøver jeg at sælge det. Hvor meget er det værd? Var det kun opdateringen eller hvad? Nej, Hvis det kun var det, var det sgu væk. tror jeg. Bro, jeg får en kæmpe bambu nu. Ej, kun Ja, egentlig. 13 millioner kun. Jeg vil gerne expand. Det vil jeg. I skulle Apple, de skulle Apple, de skulle Apple. Ja, Jeg expander. det gør jeg også. Jeg er ligeglad med den der blue ting. Hvis jeg får penge. Vil I ikke bare have en større have? Jo, Jo, expand. det er også det, vi er i gang med på helvede. Hvor man kan expand begge sider. Wait, kan man? Ja, Ja, what? Hvor meget kan Nå. Jamen, så skal jeg lige over. Okay, hvad er det? Next week. Og bro, der kommer meget bedre nu. Nu Ah, er der kommet noget mere. Der er seeds. Dragon fruit. Har jeg dragon fruit sidst? jo. Er der mere? Yum, Nej. yum. Joink. Already num. Seriøst, mand. Jeg kan ikke tage den. Jeg kan ikke Hvad er tage min næste? dragon fruits. Jeg kan ikke tage det hele. Lort, det er virkelig jo. Men vi har stadig tid til at expand, så bare rolig. Ja, så det er jo hele tiden. Og bro, det kommer til at være golden, når man expander. Jeg skal lige feed mine pets med mango. De her sultne. Alle sammen. Jeg bruger ikke med, jeg er ligeglad med min pets. Bro, hvorfor kan jeg ikke tage mine ting? Jeg går op på mit peach træ og ser om der er noget godt. Gud. Nej, jeg vil se hvor meget det er værd. Nå, det er Olivers. Jeg vil se hvor meget det er værd det her. Hold, du har et kæmpe bamboo, bro. Nå. Altså efter den her update eller næste update kommer vi også til at filme. Så jeg håber vi ses i næste video. Hej hej.